Henrik Tønder, vi har fået en ny hovedsponsor. Hvilken glæde er det? Ja, det er en kæmpe glæde. Det er jo med afstand klubbens største sponsor. Og vi er så heldige, og vi kan være så stolte af, at det er velrenommerede Esbjerg-virksomheder, som også har et nationalt islet og et internationalt islet, så det er kæmpestort for os. Hvordan er det her samarbejde kommet på plads? Jamen, det er jo en længere proces, fordi Claus Sørensen-gruppen har jo været en stor samarbejdspartner med Viking, med Vestfrost, med Blika og med Claus Sørensen AS. Og den vej rundt, jamen der har dialogen været der igennem længere tid, og nu var tidspunktet, hvor de var klar til at træde til, så det er fantastisk. Og hvilke muligheder giver det både dem og EFB det her? Jamen det er jo, hvad skal man sige, den største eksponeringsvare, vi har at byde på, og vi er vel, uden at overdrive, Vestjyllands fodboldflagskib, og meget, meget synlige i Danmark og i Vestjylland. Så vi er jo stolte af at kan præsentere de her virksomheder på vores tøj, og i det hele taget at have så stor en god en samarbejdspartner. Og med hvilken timing synes du det her det er? Det er jo første hjemmekamp i dag, man kan vel godt kalde det lidt en festdag? Det her det er i hvert fald en glædens dag, det er helt sikkert. Det skal vi være taknemmelige over.